jeg skal anbefale et værk. Jeg tror sgu egentlig bare, at jeg vil være helt hiphop-agtig og så anbefale mit næste projekt, som hvis ikke er kommet ud, når den her video er kommet ud, så er den i hvert fald lige på trapperne. Det hedder When Art Imitates Life. Den er produceret af Don't Ask About It. Det er et fuldlængde projekt. Jeg synes, at vi har lavet det bedste stykke musik, samlet musik, som det bedste stykke musik, vi har lavet indtil videre i hvert fald. Jeg er rigtig glad for de folk, vi har fået ind over bord. Vi har en kat, der hedder Wolf the Michaels fra Houston. Vi har min homeboy Carsflow fra Atlanta, som jeg har lavet nogle ting med. Vi har Noah Carter, som vi altid har talt om at lave et andet sammen, og vi tænkte, hey, nu er det på tide. Og jeg har en rigtig dygtig, talentfuld, dejlig Nana B, som også er min gode veninde på. Jeg føler i hvert fald, der er noget for lidt de forskellige folk, som der har fulgt mig indtil videre. Så jeg håber også at kunne tage røven på nogle af jer. Det kommer det helt sikkert til, men jeg er selv blevet glad for produktet. Produktet lyder så upersonligt. Jeg er blevet glad for projektet, og er allerede i gang med det næste. Men When Art Imitates Life af mig, Felix, produceret Don't Ask About It.